med dig med Adela. Det er tid til lilleprinsens morgenbad. Med dig med Adela. Hvad er sket? Luk alle porter og gennemsøg slottet. Hjælp våbenmesteren. Afsted! Luk alle porter! Gennemsøg slottet! Vigtigt er ham synet. Det er Messias Drakkens fætter, Nicodemus. Vis vej, soldat. Ja, vel. Lille Nicodemus. Jeg tilkalder lovmesteren. Kom, Thea er den næste. Dina, hvorfor står du der? Jeg vil bare se, hvad jeg legede. Måske kunne jeg være med. Thea, kig væk. Dina, er du virkelig så dum? Du under. Troede du måske? Vi gad at lege med sådan en lille heks som dig, Dina. Jeg går hjem. Du er en underlig lille horeunge. Men Dina, gå hjem til din skammermor. Se på mig! Se mig ind i øjnene, Silla! Se mig ind i øjnene. Se, hvem du er. Jeg kan se dig nu. Se dig selv, Silla.
gjorde hende ikke. Jo, hun gjorde. Skub hjem til din heksemor. Efter. Kom nu, Mellie. Nu får vi mad sent på grund af dig. Du overlever nok, Mellie. Du er den eneste, der kan holde ud og se på mig, Pils. Dina? Du skammede, Silla. Og hvad så? Det kan være lige meget. Jeg kommer aldrig til at få nogle venner. De er alle sammen bange for mig alligevel. Når du ser på andre mennesker, så viser du dem alle de ting, som de helst vil glemme. Alt det, de skammer sig over. Og det kan få dem bange. Det er ikke retfærdigt. Hvorfor er det lige mig? Hvorfor ikke Davin eller Mellie? Fordi du er noget helt særligt. Du har en gave. Men du må bruge den med fornuft. Det er ikke nogen gave, at folk er bange for mig. Jo, det er. Men det vil du først forstå, når du har lært, hvornår du skal bruge dine evner. Og hvornår du ikke skal. Så vil jeg aldrig bruge den. God aften, og fred til jer. Og fred til dig. Er du Melusina Tornære? Det er mig. Og dit navn? Jeg kommer ikke i mit eget navn. Yes. Jeg bringer bud fra lovmesteren i Dunark. Fyrst Ebenezer, hans gravide hustru og fireårige søn, er slået ihjel. Fyrstens voksne søn og tronfølger Nicodemus Ravens er mistænkt. Kom til Dunark i al hast. En skam og sandeblik er vores sidste mulighed, da Nicodemus ikke vil tilstå. Selve fyrstemagten vakler, og onde tider kan snart blive værre, hvis vi ikke handler hurtigt. Vi må tage afsted med det samme. Davin, du passer godt på Mellie og Dina, mens jeg er væk. Det skal jeg nok. Jeg kan forstå, at lovmesteren har tilkaldt en skammer. Det er korrekt. Når man siger indvendinger mod dette. Det undrer mig blot, at rådet finder det nødvendigt. Har Nicodemus da tilstået? Nej, ikke nu. Vi er alle overbevist om Nicodemus' skyld. Men så længe han ikke vil tilstå, har vi intet andet valg end skammer. Hvorfor kommer mor ikke tilbage? Hun kommer snart, Mellie. Hun kommer snart.
Er det her skammerens gård? Ja, men hun er her ikke lige nu. Nej, det ved jeg. Er du hendes datter? Ja, Dina Tonera. Mit navn er Drakken. Dina, din mor har sendt mig. Hun har brug for din hjælp. Hvorfor det? Det må hun hellere selv fortælle til Dina. Du skal ikke være bange. Det har du heller ikke, vel? Nej. Kan du tage afsted med det samme? Dina. Ja, tag den her med. Davin. Der sker ikke noget. Jeg så ham i øjnene. Gør nu bare, som jeg siger. Som jeg forstod det, har Medama tre børn, men kun Dina besidder Medamas evner. Måske Dina kan se det, Medama ikke selv kan. Vil Messire have Dina? Det er jo skammen, Nicodemus. Medama Tonera, jeg har stor respekt for det, Medama kan. Men Dina er jo kun et barn. Ja, det ved jeg, men jeg bliver nødt til at prøve alt. Og Dina kan være mit sidste håb om retfærdighed. Jeg har set Nicodemus sind. Han har fejlet, som alle andre. Men den forfærdelige forbrydelse, Messire taler om, har han ikke begået. Dina? Jeg har mistet min familie. Fyrsten. Fyrsten Adela. Deres ufødte barn og deres 4-årige søn. Nicodemus blev fundet bevidstløs af druk med kniven i hånden og ofrenes blod på sine hænder. Jeg beder. Dina, hjælp mig. Jeg vil ikke kunne se mig selv i øjnene, hvis jeg lod en morder gå fri. Giv os et øjeblik sammen, så. Naturligvis. Han så os i øjnene. Ja. Han skammer sig i hvert fald ikke. Dina. Jeg vil ikke. Det bliver du nødt til. Jeg vil ikke. Det er et menneskes liv, der står på spil. Skammertegnet. Men mor, jeg kan... Vist respekt. Ligesom jeg og dine forfædre har gjort.
se ham i øjnene og fortæl Drakkar, hvad du ser. Lad os være alene. Vin. Du trænger lidt til noget styrke derpå, hva'? Det er skammerens datter. Dina Tonea. Åh, Gud, nej. Drakkar, kan ikke mere. Ikke mere, men jeg kan ikke. Drakkar! Ved du ikke nok, hvad jeg sidder og går? Kald mig Dina. Dina. Så skal du også kalde mig Nico. Det gjorde mine venner. Bare se på mig. Jeg ser dig lige nu. Kæm dog! Kæm dog! Demus! Du skammer dig over, du drikker. Du spæt! Du skal ære din ære, din savnens hus! Fug til ham, Drakkar! Fug til ham, Drakkar! Du skammer dig over, din far synes, du er svag. Din satans tyran! Husvæld! Skammer dig over, du forførte din fars nye kone. Kæmp! Adela! Er det dig, det her? Du skammer dig over, du har lyst til at slå din far igen. Husvæld! Nicodemus! Argo.
Er alt roligt? Ja, messier. Det er godt. Jeg kan ikke se hans skyld. Han skammer sig over meget. Men han har ikke slået sin far eller sin familie ihjel. Tak, Tina. Kom her. Hvad gør du? Hvad gør du? Slip mig! Slip mig! Slip! Nico! Ja! Okay. Jeg tror, du får flere chancer nu, Nico. Ikke når du også har dræbt skammerens datter. Jeg ser dig lige nu. Umuligt. Du er nødt til at herske, min dreng. Min dreng. Væk, drakken! Væk, drakken! Væk, drakken! Så venter vi på hende. Sådan. Så fint. Draggården.
Vi kan komme ud på den anden side. Kom, bare bliv bag mig. Alt det mennesker helst vil glemme. Alt det mennesker skammer sig over. Alt, lille pige. Alt, Dina. Forstår, hvornår du skal bruge din evne, og hvornår du ikke skal. Hvordan er vi hele din sorg? Og uddrive draggiften. Du er stærk. Sæt jer hjem til bordet. Jeg har lavet suppe. Ja, sæt dig. Og så bare en lille smule salt. Det var så ikke salt. Det er bare mig. Godt, det er hende. Du får benene, lille pige. Her er min niece. Jeg er fru Petri. Ja, apoteker. Kom. Vi skal have skiftet din forbinding. Hvornår kan de komme ud? De har sat endnu flere vagter op ved porten. Vi bliver nødt til at få dem ud af byen i en fart. Hvor skal vi hen? Jeg rejser ikke uden min mor. Drakan og hans mænd leder efter jer overalt. Ja.
De har allerede indvendt hele skidens sted. Snart så kommer de her. Drake. Er han ikke død? Nej, desværre. Du stak ham i halsen med kniven. Hvordan kan han overleve det? En mand, der drikker drageblod, er ikke så let at slå ihjel. Drageblod? Dragers blod kan for en kort stund give næsten umenneskelige kræfter. Nicodemus, han har forsøgt at dræbe Drakan, og er flygtet med Madamas datter. Jeg kan ikke forklare deres flugt. Og heller ikke angrebet på Messire Drakan. Hvorfor ville han skyldiggøre det? Og hvorfor flygte? Det kan jeg ikke svare på. Ikke mere snak. Madama Tunær kan tydeligvis ikke hjælpe os. Men en sag, jeg vil nødt til at gøre noget ved, kære lovmester. Dunark står uden ledelse, og vi må udpege en ny fyrste. Ravnens tid er forbi. Så, Drakan. Så længe Nicodemus' skyld ikke er påvist, er han stadig retmæssig arving til Dunaks trone. Og i hans fravær er jeg øverste instans. Lovmesteren skal vide, at jeg har fuld forståelse for afgørelsen. Tak, Messire. Men jeg har også en forpligtelse over for Dunark, folket og min slægt. Jeg fratager her med Messire for sine beføjelser. Hvad foregår der her, Messire Drakan? Jeg er ikke længere Messire, kære lovmester. Jeg er fyrste nu. Er der andre, der vil følge lovmesteren? Eller kan dragens orden fremover forvente jeres ubetingede loyalitet? Gøres enhver borger i Dunark bekendt, at Nicodemus Ravens søn af fyrstebneser Ravens af Dunark denne dag er dømt og fundet skyldig i fyrstemord, samt i morderne på fyrstinde Adela Ravens og denne søn Vian Ravens. Og hvilke forbrydelser han skal undgælde med sin hals. Nicodemus Ravens fortaber alt ret, alt gods, alle titler og al arv, og kendes fra denne dag for fredløs. Alle formfører mænd! Jeg melder sig ved garnisonsporten. Dragfyrsten belønner alle, der tjener ham. Loyalt! Gøres yderligere bekendt, at da huset af Ravens nu står uden ægtefødt arving, tilfælder styret over Dunark, borg og by, Drakan. Dragefyrste er navn og gavn, og søn er blodet gennem Ebenezer Ravens. Dragfyrsten har brug for alle, uanset størrelse. En ny tid er over os! Ravnens hus er faldet. Dragens orden har rejst sig, hvor ravnen faldt. Dræber man fyrsten og de to arvinger skyder skylden på den tredje, så er ravnens hus faldet. Hvad mener han med søn af blodet? Drakan påstår, at han er min fars uægte søn. Født uden for ægteskab. Ja. Er det sandt? Hva? Ja. Drakan er din halvbror. Det var ikke meningen, at du skulle have det her at vide, men... Nico, hør lige her. Din far havde ikke noget imod at invitere Damalisea ind i soveværelset. Det siger du nu. Nå. Men han tog ikke give hende og hendes dragslægt den magt, de ville få, hvis han havde giftet sig med hende.
og som Nikos halvbror. Er Drakan eneste arving nu? Ja. Luk op i dragefyrstens navn! Gem dig i kistebænken, Nico. Luk op. Så kom nu, kom nu ind. Så kom. Ind med dig. Godt. Gå ned. Hvad laver I? Lyt dig, gamle mand. Hvad? Jeg ordrer mig at gennemsøge huset. Hvad for noget? Hey. Nej. Jamen, det kan I ikke. Sige efter ovenpå. Ikke den! Nej, stop nu med det der! Det er uforstandeligt, den her. I dag. I kan det ikke være i dag. Så, se nu, hvad jeg har gjort. Det her, det er giftige dampe, så nu er det bare med at komme ud. Ud herfra! Nu! Alle bliver her og leder videre. Det er bare ammoniak. Ikke flere numre nu, Mr. Magnus. Hvor er Nicodemus Ravens? Hvorfor skulle jeg skjule min morter? Jeg har ikke set ham i flere år. Det er en sund appetit, du har, Magnus. Det ser du altid fra træ. Han er her ikke. Vi har lidt over alt. Han er her. Og skammer ungen af ham også. Hvad er det her ikke? Før ham udenfor. Nej, Drakan. Det gør du ikke. Alle ud! Det gør du ikke, Drakan. Det må du ikke gøre. Drakan, jeg beder dig! Den gamle mand her har sat sig op imod dragefyrsten. Det skal han bøde for. Gå hjem igen. Alt er under kontrol. Tag hende. Nicodemus Ravens er død. Hvad er du for et menneske? Tag bilen om, Mr. Magnus. Du leger med din ild, hva', Mr. Magnus? Kom så! Tøm lommene nu!
Glem ham! Find pigen! Afsted! Som sunket i jorden. Hvorfor frygter dragerfyrsten den lille skammerlus? Lod du hende se ind i dig? Naturligvis gør jeg ikke det. Men hun prøvede? Hun prøvede, men hun så ingenting. Var dragerfyrsten så frygt? Hvis vi arrangerede en offentlig henrettelse af skammeren, ville det lokke den lille skammer tøs frem for sit skjul. Folket elsker en god henrettelse. Desuden ville det gøre min kroning ordentligt spektakulær. Der er ingen, der vil turde henrette en skammer. Folket frygter skammeren. Men den frygt vil jeg nu fritage dem fra. Jeg sætter folket fri. Jeg sætter folket fri. Skrub af! Jeg har en kniv. Jeg vil plads af to. Jeg mener det skrid. Du underlig. Så siger vi det. Kom dernede, Rosa. Så er der ud. Du har også begyndt at tage venner med. Vi er altså ikke venner. Giver du ikke et brød? Rosa af.
gjorde du det? Du får det her, hvis du bliver tvær med mig. Jeg vidste, der er noget underligt ved dig. Giv mig brødet. Du får det, hvis du skaffer mig noget nyt tøj. Vent! Rosa, er det dig? Ja, mor. Hvor har du været henne? Ude. Sådan. Hvad er det for kavleri? Hvad laver du med fingrene nede i min kiste? Det er din kiste. Alt her er mit. Du har ikke så meget som en brødkrum. Fingrene væk fra kisten. Havn, lad nu være. Hvad er det, du har slæbt med? Det er en af mine venner. Du har sgu da ikke nogen venner. Hvor har du været i nat? Svar mig, når jeg taler til dig. Det er mig, der er herren i huset. Du er ikke herre for noget som helst. Giv mig mine ting. Ej, stop nu. Det er din søster. Skru på sand, mor. Hun er en horeunge, som du har fået med en anden end min far. Og hvis hun vil bo her i huset, skal hun også arbejde for føden. Ud med dig. Ud med dig. Ud. Slip mig. Slip mig. Se på mig. Jeg kan se dig alene. Var du sød? Jeg kan se, hvad du er mest bange for. Du er bange for, at du griner af dig. Ligesom alle de andre nede på gårdstuen. Det gør vi også. Vi går, og så griner vi af dig. Du er til grin. Agn? Du er hende, som de alle sammen leder efter. Du skammer hans datter. Kom. Det er en af, og du behøver ikke at se mig i øjnene. Det gør du. Jeg gør det bare. Jeg vil gerne se mere. Jeg har det som om, du har ikke noget skamme over. Synes du ikke? Du er dig selv. Så er det ligegyldigt, hvem han far er. Vil du hjælpe mig? Med hvad? Jeg skal finde en apoteker, der hedder fru Petri. Hun er den eneste, der kan hjælpe mig med at finde min mor. Nu må jeg altså først få dig til at se anderledes ud. Se.
Jeg synes altså stadig, jeg ligner mig selv. Du ligner en dreng fuldstændig. Så er jeg altså en underlig dreng. Ingen vil kunne genkende dig. Hvad kan du se? Nu skal vi bare finde fra Peter. Ikke nu. Sig hvad? Braun. Vi lukker den frem, så det giver længden til i morgen. Ja. Hvad sker der i morgen? Fyrst Brak hans kroning. Og de henretter skammerheksen. Hvad for en skammerheks? Hende, som prøvede for mordermonstret Nicodemus frikendt. Hun er dømt for trolddom og forræderi. Hun bliver kastet for dragerne i morgen. Kom, Dina. Med det. Hvad har du stjålet? Er der mærkeligt varm her? Jeg har sådan en lille kyllingjernsalade. Han stoppede ikke, da han blev råbt an. Ej, stop, Mick. Ej, stop. Det er godt nok noget, en fangst, du har gjort det, jeg var, Ismar. Den ser farlig ud. Jamen, vælte. Lad ham gå. Herre, du må få mit bælte. De hænder er for bløde. Det her har aldrig været en drengerhånd. Kig på mig. Slip mig. Se på mig! Er det sådan, I behandler folk, der er svagere end jeg selv? Vil I også fodre drager med mig? Jeg ser dig. Jeg ser dig. Hvad er det, du er med til? Skammer du dig ikke? Du skammer hans datter. Gå væk for en! Det er en heks! Stop! Tag væk. Rosa! Hjælp! Slip mig! Undskyld. Rosa! Slip mig! Slip mig! Nina. Hjælp! Slip mig! Læg stille. Slip mig! Lås op! Nina! Hvad synes du? Er det en fyrstes kroning værdig? Jo, bestemt. Jeg betaler alene. Lad os være alene.
Med al respekt, så må jeg ytre mig med bekymring om dragfyrstens valg. Vi kan ikke offentligt give skammerens datter til dragerne. Naturligvis kan jeg det. Hun skal dø, og dragerne vil elske hende. Hvad tænker våbenmesteren? Hun skal dø, naturligvis. Men ikke på den måde. Det skaber uro hos mændene. De bryder sig ikke om at se et barn, vi slår ihjel. Hun er en heks, og dragerne har fortjent hende. Hvorfor alt den unødige opmærksomhed, når jeg i al stilfærdighed kan løse den opgave? Våbenmesteren har ret. Vi må have folket med os, Draka. Hvad forestiller våbenmesteren sig? Jeg går hen til hende i aften og lader folket tro, at dragfyrsten har landsforvist hende. Så vil han også fremstå nådig. Nådig. Draken den nådige. Det er en edel tanke, kære vormester. Men jeg har ikke indevendt hele Dunark for at få fat på den skam og tøs. For så bare lade hende vandre fredløs omkring. Hun skal dø. Det kommer hun også til. Folket vil tro, hun er sat fri, hvilket hun også er. For findes der større frihed, end at flyve ud over Dunark-klippen? En passende afslutning for en heks. Jeg skal have halsen over på hende først. Så får det gjort. Stik af mere. Og lad være med at komme tilbage. Vent. Hvad med min mor? Draken slår min mor ihjel. Det er der ikke nogen af os, der kan gøre noget ved. Du kan redde dig selv, Dina. Jeg er stadig med begge to. Jeg stikker ikke af uden min mor. Stikker du af med dig? Draken slår dig ihjel. Ikke hvis du hjælper os. Jeg kan ikke hjælpe jer. Du ønsker retfærdighed. Du vil ikke leve under Draken. Det kan du heller ikke. Fyrsten er død. Jeg kunne dæmme sig død af Adela, Lille Bjørn. Fremtiden tilhører dragen.
Min mor er skyldig, ligesom dem. Og det ved du godt. Du ved, at det er din pligt at hjælpe os. Du har ikke noget valg. Hvorfor har jeg ikke det? Fordi du godt ved, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg har set det. Jeg ser dig lige nu. Du har dræbt mange mænd i kamp. Men uden skam. Men du skammer dig nu. Hvorfor er du alt træk, han gør ved fyrsten? Adela. Nico. Lille Bian. Du vil gerne gøre det rigtigt. Hvor apotekernes hus er? På Gæsre. Adela. Afsted. Kim. Afsted med. Afsted. Du kan ikke lade. Ind med. Ind med. Hvad vil I? Det er min ven Rosa. Hvad gør du her? Lad os gå ind. Vi kan ikke stå herude. Vi kan stole på ham, fru Petri. Nej. Jeg er ikke kommet her for at gå nogen ondt. Nicodemus, tillad mig at undskylde, at jeg tvivlede på din uskyld. Hvad laver du her? Jeg sværger min troskab til Ravnens Hus. Og jeg sværger ved mit liv, at jeg vil nedkæmpe Drakkan. Rejster. Rejster. Messia. Som jeg ved at tro mod Ravnens Hus. Resten kan vi ikke regne med, at de frygter Drakkan. Så skal vi i hvert fald ikke ud og slås. Det vigtigste nu er, at Dinas mor bliver befriet. Befriet, det bliver ingen, før Drakkan er død. Du retmæssigt har fået tronen, Nicodemus. Folket må se din uskyld, og Drakkan må afsløres. Med al respekt for Petri. Det er nederlig indsigt, men vi har kun retfærdigheden på vores side. Drakkan har en hel hær. Så længe Drakkan tror, at Dina og Nico er døde, og skammeren snart er lige så død, så har vi en fordel. Hvis vi kan få Dina helt tæt på Drakkan, så kunne du måske gøre det samme med ham, som du gjorde med mig. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Så vil folket kunne se hans skyld. Din mor vil sættes fri. Du er vores eneste chance, Dina. Jeg vil også gerne hjælpe. Kan du også skamme? Nej, men jeg har en kniv. Du har en kniv. Jeg sender besked til dine søskende derhjemme, Dina. Tak. Godnat. Godnat. Thank you.
på mig. Hvad? Se på mig. Så ved jeg, at jeg tør. Kælderen har stået lidt tungt, Heksen. Jeg tager det med. Det gør jeg selv. Jeg vil. Hvad er der nu? Altså, hvad har hun? Glippe de helt. Vi er ikke kommet for at se en uskyldig blive slået ihjel. Vi er kommet for at forhindre det. Tiden er inde til at vælge side. Vi tjener drag, fyrsten. Det regner vi desværre også med. Folk, I har mistet en fyrste, og jeg har mistet min far. Men i dag giver jeg jer retfærdighed. Heksen, som stod i nedtog med morderen Nicodemus Ravens, skal dø. Fra med i dag med håbet at knejse over Dunark, og dragens tid kan begynde. Jeg giver jer hermed skammerheksen.
og tør ikke engang se mig i øjnene. Lad ham komme herned, så han kan se mig i øjnene. Han vil slå min mor ihjel! Ligesom han slår Ravnens hus ihjel! Kraken og morderen! Ravfyrsten, tør ikke se skammeren i øjnene! Kom ned derfra! Din lille lus! Hvad er det, du tror, du kan? Hvad du forestiller dig? Du skulle få mig til at bruge samme mennesker. Kom så, Dracula. Vent til højt. Så se, hvad du vil. Stolthed og med glæde. Der kan I se! De er intet andet end hekse! Lige på opmæsten og fører dem herned! Han er forræder! Hej! I dag går vi op med ondskaben i Dunark. En gang for alle! Er det det rigtige, det som du er ved at gøre? Se indad. Se på dig selv. Er det godt at være ærlig? Se indad. Se på dig selv. Er det rigtigt, det som du er ved at gøre? Er det godt at være ærlig? Se indad. Se på dig selv. Er det rigtigt, det som du er ved at gøre? Se indad. Se på dig selv. Er det rigtigt, det som du er ved at gøre? Min mor har kun gjort det rigtige. Min mor har kun gjort det rigtige. Det var ham. Draken er uskyldig. Det var ham, der dræbte Melle. Selvom draken ikke skammer sig over det, at draken er skamløs, skal det koste os liv. Ni
Nicodemus var uskyldig! Drakken er morderen! Ja, han er! Alle, der ikke er med mig, vil lide døden! Åben alle dragehulle! Flasken! Godt.
så er Hermius kendt sit læge. Velkommen til Højland. Hvis jeg nogensinde får chancen igen, så vil jeg ikke vise Drakan nogen måde. Når du får chancen. Når jeg får chancen.